Mit navn er Maj-Britt, og jeg er 53 år gammel. Jeg har været igennem et forløb hos Pia, som jeg varmt kan anbefale. Rent faktisk var det en veninde, der anbefalede Pias bog Aldrig mere træt til mig. Så jeg kontaktede Pia, fordi jeg for 10 år siden fik et hovedtraume, som gør, at mit generelle energiniveau er lavt. Jeg har daglige hovedpiner, jeg har sådan hjernetræthed, mental træthed og koncentrationsbesvær. Pia fandt jo hurtigt ud af, da vi fik kortlagt mine træningsvaner og mine madvaner, at jeg rent faktisk spiste for lidt, og jeg spiste for lidt sundt fisk, selvom min kost var forholdsvis sund. Så Pia gjorde det, og hun satte mig på Mitokuren, som er en del af Aldrig mere træt-bogen. Og jeg kørte forløbet igennem, ikke bare én gang, men selvfølgelig 2 gange, fordi jeg skulle jo bare virkelig have en effekt af det her. Mit basis energiniveau, daglige energiniveau, er højnet. Jeg har nærmest aldrig hovedpiner mere. Jeg har en bedre koncentrationsevne, og en sidegevinst af det var, at jeg rent faktisk tabte mig, selvom jeg skulle spise vanvittigt meget, og jeg nogle gange blev helt forskrækket over, at jeg skulle spise så meget. Men det var fantastisk og dejlig mad og skøn mad. Har du en træthed i kroppen, så prøv det her forløb. Det er fuldstændig fantastisk.